Må jeg få Electric Lights? There is something on my mind. It is a world I left behind. For mig handler det der med at gå op og gå full out i alt, hvad jeg gør. Det handler om, at jeg viser dem, der står dernede foran og bruger deres aften i pissøs regnvejr og 12 grader. Det har vist dem respekt. Jeg ville skamme mig, hvis de kom ind og havde købt billet og havde glædet sig til Infernal, og så ser de det samme lort, som de har set før. Dem, der kommer, de får en på opleveren. Altså, fordi vi har kun et gear, og det er femte. Det er sidste job på sommerturen. Så har vi to jobs i dag. Et lille et på 90'erne, og så et rigtigt et på Refshaløen til Engage Festival. Der, hvor vi er anderledes end traditionelle musikere, det er, at Pau og mig har ikke den der glæde ved at spille, at synge. Det i sig selv er formålet. Vi kan godt lide at optræde. Vi kan godt lide at strafbryle publikum og se dem gå fra at være til at være Det er sjovt. Vi kan lide at skrive det, producere det, og så skrue op. Begge to af den støbning, at hvis man ikke har gjort sig umage eller gjort tingene sådan, du ved, presset den lidt, så føler man ikke rigtigt, at man har gjort det godt nok. Og hvis du går på arbejde og gør det halvt, jamen så er der også sandsynlighed for, at du bliver fyret. Og lidt det samme er det jo også for os. Hvis vi ikke gør, hvad vi finder bedst, jamen så er der også sandsynlighed for, at der ikke er nogen, der gider at høre på os. Copenhagen. Lige nu ligner det en smuk aften, og jeg elsker, at vi spiller i mørke. Fordi en show er bare så meget mere powerfuld i mørke. Jeg synes, det er sjovere at spille det fulde sæt, fordi jeg synes, vi er jo andet end for fanden, vi er andet end CO2-gun og bassarm, ikke? Jeg synes, det er rart at få lov at lave noget, der er lidt smule mere smagfuldt. Og det her, det tegner også til at blive rigtig, rigtig godt, og i virkeligheden skal der ikke være mere end et par tusind, så bliver det fedt. Ja. Altså, og det tror jeg, der er. Det håber jeg. Det er så quick change. Trækket nu, det er at få lagt mine kostymer på en måde, så de ligger med det, jeg tager på allersidst. Først. Det næste sidste, jeg er på, det er Stinkedorte, hun er her. Jeg har lige været til rens igen. Og det der lykralort lugter bare fucking sindssygt, altså. Havde man nu været et rigt svin, så havde man haft folk til at gøre det her, ikke? Men til gengæld, så ved den påklæder, der ikke får lagt det rigtigt. Så måske havde jeg nok altid valgt at gøre det selv, egentlig. Jeg ved ikke, hvorfor helvede vi altid har været så pisse undervurderet, men det har vi bare. Altså, folk har altid tænkt, at jeg ikke kunne synge, og at vi nok spillede playback, og... Altså, jeg ved ikke, det er helt vildt, så lidt tillid, der har været til vores skills. Og så elsker jeg at se den oprigtige overraskelse, når folk finder ud af, at de får meget mere, end de regner med. Jeg kan godt lide, når jeg kan kigge dem i øjnene, jeg kan se, de kan se, jeg ser dem, vi ser hinanden, vi er her lige nu sammen med hinanden. Det er kød og blod, it's real, og hvis jeg kigger på dem og er bare sådan her, og de gør noget, jeg gør det samme, så ved vi, at vi er her samtidig. De kan stå der to, og de kan stå der 20.000. Det ændrer det i virkeligheden ikke for mig, for jeg får bare optur af at gøre det. Ham der, han hedder Pau. Jeg hedder Lina. Og vi...